allesammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers-showet, hvor I laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. Hvis I ikke har set vores forrige video, så kan I klikke linket lige her. Ifølge sundhedsministeren, så hjælper sex rigtig godt mod corona. Så i den anledning, så er jeg Stupidovergaards og Carla Mikkelborg i studiet, for at snakke om sex under coronakrisen. Christian og Carla, kunne I til at starte med lige vise, hvordan et hit forspil kunne starte? Goddag. Hej Carla. Var det det? Jeg sagde et virkelig hit forspil, ikke det der bøssehalløj. Carla, jeg ved, du har en masse dirty idéer i hovedet, du gerne vil udføre på Christian. Kom nu med dem! Når man er i gang, så er det bare... Nej, Carla, det er stik modsat. Når man er i gang, så er munden vidt åben og ned på pikken. Christian, du skal ikke sidde og grine. Jeg er sikker på, at der også er nogen, der har været munden på dig. Tandlægen. Tandlægen, ja okay. Medmindre tandlægen rent faktisk var nede på dig på den seksuelle måde. Hvis det er tilfældet, så vil jeg meget gerne lige have navn og adresse på den klinik der. Husker du så også at sige ordentligt farvel til tandlægen, når hun nu er så sød ved dig? Hvordan siger du eventuelt farvel? Kan du så tage tilbage til København? Du må godt nok være populær blandt pigerne, Christian. Nå, hvis vi nu kunne få ordentlig gang i karlækker, må jeg så få dit bedste ansigt, så vi alle lige kan tage ved lære, hvordan man rigtig gør. Okay, det er bare creepy det der, Christian. Hvad kan vi så ellers have lære fra dig, Christian? Kan du i stedet ikke dele nogle sexoplevelser med os? Altså, jeg kan huske, at jeg sad derhjemme sådan, så jeg tror, jeg spiller computer eller sådan noget. Så kommer min far op til mig. Og så laver han det der, jeg kommer ansigt. Eller hvad? Ej, undskyld, jeg kunne ikke lade være. Jeg har faktisk læst, at våben kan være ret sexstimulerende under sex. At lege med. Hvad kunne du anbefale våben, Christian? Ja, så jeg er iskold, jeg er ligeglad. Okay, så hvis en skrev, jeg har tænkt mig at blæse hovedet af min kone med den her shotgun, så vil du bare svare: det tror jeg, hun bliver virkelig tændt af. Christian, jeg tror, hun dør. Bare for at være helt ærlig med dig. Hvad anbefaler du af våben, Carla? Ja, okay, med den fart der, og den person, du er i gang med, snart ikke nogen ben at gå på. Christian, tør jeg spørge dig, hvor længe du tror, man kan holde til at lege med våben i sengen? Jeg kan sige det, som det er. Der er ingen grund til at skynde sig med det. Nå, okay. Så er det endnu bedre, hvis parterne også lider en smertefuld død. Det er virkelig lært, det her, Christian. Kan du ikke komme med et ordentligt tip, Christian, inden den her video er færdig? Hvis man går ind på dearcondom.org, så kommer man ind på en video, hvor man kan se sådan det her med at skulle være sammen med en for første gang. Så kan man se det fra fyrens vinkel og fra pigens vinkel. Okay, så du får simpelthen en video, hvor du ser sex fra pigens vinkel og fra drengens vinkel. Ja, okay, mit fjes, det er ret creepy. Men ikke lige så creepy som Christians. Jeg håber ikke, dit ansigt bliver brugt på den hjemmeside som eksempel. Hvor mange piger føler du egentlig, du kan skrue med det ansigt der, Christian? 19. Det er overhovedet ikke noget problem. Aha. Ja. Bliv du endelig ved med at drømme. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. Så jeg ved, at det her er noget, I gerne vil have mere af. Jeg vil også blive utrolig glad, hvis I vil følge mig på min Instagram og Facebook, der står angivet her på skærmen og nede i beskrivelsen. Så kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit private liv. Nedenfor vil der også være angivet en playliste hele kendte YouTuber-serien og en enkelt video, som I måske ikke har fået set endnu. Men udover det, så er der ellers ikke andet at sige tak, fordi I så med denne gang. Og så ses vi selvfølgelig i den næste video.